Hej og velkommen til en fantastisk videopodcast. Ja. Nå, du har, vil du starte? Eller jeg har næsten ikke noget. Jeg kan gøre det hurtigt, yes, tror jeg. Mm. Okay, jeg skynder ikke på dig. Vi har fået et spil. Ja. Vi har fået, hvad hedder det, Chariot of the Gods, som er eventyr til Alien-rollespil. 180. Store ting. Jeg har fået nogle bøger. Yes, Best Science Fiction, volume 1. Yay. Til 180, som så selvfølgelig så egentlig samler en hel masse forskellige forfattere i deres science fiction ting. Det ene eller det andet. William Shakespeare, The Merry Rise of Skywalker. Endnu en af disse. Yay. 140. De er så sjove. Og det er Babu Frik, der er chapter adskillelses okay, og de gør så umage for at skrive bagpå, at det her er en seriøs ting. Det er ikke spurgt goofy, eller at man tager indmeldt af et eller andet, der hedder boing boing, som jeg ved ikke, om det hjalp på. 140 for endnu en sjov boing, boing, ja. Som jeg altså går så til for my serious opinions. Så har vi fået The Flip Bottomist af Chris Panettiere, som er enkeltstående, futuristisk. Hænder i det her samfund, hvor vi er ved at komme os oven på en eller anden slem krig. Okay. Hvor en del af folks blod har været udsat for radiation, og det vil sige, at alle andre de bliver bedt om at give blod. Og jo mere blod du kan give, til jo flere, jo rigere bliver du. Ah, også, nice. Så det bliver sådan en del i, hvorvidt er du er på et niveau, der kan give blod til the government, eller hvorvidt du, osv. osv. Og den følger en af de her, som er en af dem, som er The Reaper, som så ud og harvester blod hos folk. Okay, det lyder som om det ikke er helt frivilligt, eller? Nej, jeg ved ikke rigtigt. Jeg er ude at reape, men og det er så finder hun en eller anden fald over en eller anden hemmelighed, som ja, ved ikke. Jeg synes, det lyder meget fedt. Flip bossmæssigt, det lyder meget fedt. Hvad betyder en flip bossmæssigt? I have no clue. Jeg ved ikke. Er det ikke noget med, altså, bottomist, der er jo sådan noget med planter over et hjerte, så jeg tænker, det er sådan et eller andet med en kobling af krop og blomster, ja, eller natur. Interessant niveau. Vi ved ikke, hvad det er, men det lyder godt. Erin K. Wagner, An Unnatural Life til 150, som handler om The Cybernetic Organism, som hedder 812-3, som er blevet smidt i fængsel for at dræbe en human worker. Og det handler om, er i virkeligheden, selvfølgelig, hvordan får man frigivet den her, sådan, hvordan beviser man, at den ikke har gjort det, men det er sådan, at på jorden er de lige begyndt at godtage, at artificial life forms har en eller anden form for rettigheder, men det er ikke så almindeligt set ude omkring The Jovian Moon, og det her, det foregår. Så hende her, sådan, vi følger den her advokat, som skal få den her artificial enhed frigivet, og kæmper lidt med sine egne fordomme også, og ting og sager undervejs. Så. 150. Science fiction retssagsdrama. Exakt. En ny genre. Så har vi fået Cube Arts nummer 1 til 120. Det og udover Minecraft. At se meget cute ud, så ligner det Minecraft. Det lyder også lidt som Minecraft. Og det handler om ham her, sådan high school elev Takuto, som har fået det her nye fede beta-tester for det her spil, hvor man skal ind, og hvor alting er sådan en lille smule firkantet, ikke også? Og det går altså meget godt og vildt, vildt fedt, altså indtil der er et eller andet lockout-problem, og han og hans venner er fanget herinde i spillet. Og så pludselig kan det godt være rimelig dødeligt, selv de der små firkantede nuttede tingester, ikke? Så. Det var, hvad jeg havde. Det var, hvad du havde. Det var, hvad jeg havde. Så jeg har en lidt større stak, men jeg skal prøve at gøre det sådan rimelig snapt. Irene, bog 2, Children of the Ghetto, fortsætter, hvor den første slapper, det er jo baseret på en rigtig person, som prøvede at redde børn ud af ghettoen i Warszawa. Og det er en kombi af nuttet streg og hjerteskærende begivenheder. Den første var ganske fantastisk, så det antager jeg også, at toren er 180 kroner for den. Godt være, den ser vildt nuttet ud, men den er det ikke, er den ikke for de små børn. Nej, og der er også, den er virkelig god og vigtig, ja, også. Så er det her altså syvende bind i Immortal Hulk, Hulk is Hulk. Jeg vil bare lige nævne den, fordi jeg synes, det er noget af det bedste, som der bliver udgivet på Marvel lige i øjeblikket. Det tror jeg, andre synes også, fordi det er, de selv har lagt deres nødvendighed. Ja, præcis. Det er blændende godt. 145 kroner, men man skal selvfølgelig læse de første seks, inden man hopper på syveren. Dragon Age Blue Wraith er mere historier i Dragon Age-universet, som jo er kendt fra rollespil og diverse og computerspil og sådan noget. Jeg tror mest computerspil. Ja. Der er et rollespil, ja, også, fordi selvfølgelig er der det. Der er det hele med Dragon Age, så 160 kroner koster den her nye historie i Dragon Age-universet. Ved du, hvad du glemmer?
Hvad ved man? Bare en gang imellem, ikke også? Og så gør ligesom sin predecessor. Og det er hardcover! Okay, det er hardcover. Det er et selling point i sig selv. Og det gør Morten altid lige med. Det her er ikke hardcover, så det gør jeg ikke. Men, det var også mest en joke. Tomb of Dracula, volume 4. Og det er jo ikke, fordi det er helt spritnyt stof, men hvis man gerne vil stifte bekendtskab med cremen og cremen inden for både forfattere og tegnere, så er de her Tomb of Dracula-samlinger altså virkelig, virkelig gode, for det er Gary Conway, det er Marv Wolfman, Steve Englehart, det er Roy Thomas, og så er det blandt andet Gene Colan og Dick Giordano på streg. Så det er rigtig, rigtig, rigtig fantastisk. Og generelt så elsker jeg jo Tomb of Dracula, fordi det var dengang, hvor der stadigvæk kom sådan lidt trashy horror på Marvel. Det er der ikke så meget af mere, men en ordentlig mobbedreng er en samling til 400 kroner. Hvad? Du gør lige horror? Det var ikke så for mig. Surprise! Og der er parental advisory på, så ved man det godt. Det er der også for den næste. Yay! Old Man Hawkeye, Complete Collection, så faktisk alle 12 numre af Old Man Hawkeye i blod til 270 kroner, og det er jo også dejligt blodsprøjtende, og er jo efter samme list som Old Man Logan. Det er rigtig, rigtig fedt. Så den her måde, for jeg synes, det er bizarre, det kan blive ved, og jeg synes, jeg ved ikke, det er He-Man and the Masters of the Multiverse. Jeg kunne ikke sige det, hold masken. Det er en ny historie om He-Man. Du siger, det er en ny historie, det er ikke genoptryk af noget af det gamle. Nej, det er de, der kom i bladform med 6 numre her. Jeg tænker også, at He-Man bliver jo ekstra hot nu, hvor at der kommer en Netflix-serie af Kevin Smith. Altså, jeg vil godt sige, at den der sådan mini, vi har med de gamle mini-comics, ikke? Ja. Den er hot. Jamen, altså, den har jeg da også. Jeg har vokset op med. Jeg har også nogle af de originale. Hvorfor du så være kløjs i det her? Jamen, det er bare fordi, at altså, den der altså, passion bliver endnu vildere, ja, når den er tegnet i sådan en naturalistisk stil. Men det er altså, det er He-Man, som man husker det fra. Det er jo så min barndom, og jeg havde blandt andet Orko som figur. Som havde sådan en, man kunne snikke sådan plastik ind i, så kunne man hive, og så snurrede han rundt. Oh. Uish, det var fancy. Jeg ved ikke, hvem du mener med det hele i orden. Det er ham der, den lille. Nå. Som har et O på, så man ved, han hedder Orko. Du kan godt høre, jeg er nok lidt for gammel. Ja, du er lidt, men jeg er lige præcis den rigtige alder til He-Man. Great Gatsby er ikke ny, men det er graphic novel udgaven af den, som jeg faktisk har ventet lidt på, fordi jeg synes, at illustrationerne har set ret interessante ud. Og ja, den er så lige kommet, så ikke noget at læse den, men Great Gatsby er jo en fantastisk historie, man ikke kan blive træt af. 180 kroner. Eller jeg kan ikke. Jeg skal måske ikke sige på alle andres vegne. Så har vi fået en koreansk, som hedder 19 og er lavet af Anku, som kigger tilbage på sin, hvad hedder adolescence på dansk? Sin, ungdom. Ungdom. Ja, tidligere ungdom, ikke? Hvor hun... Hun har en mor, som kæmper, og bedstemoren, og det hele er sådan lidt besværligt, og hun prøver at finde sin plads i livet, men det er ganske vidunderligt tegnet. Og så er det ligesom, altså det, jeg synes jo, det er interessant at få indblik i, hvordan ungdommen i andre kulturer er. Ja, det er altid ret at se. Så det er sådan en helt naturalistisk historie, hvordan det er at være ung i Korea. 200 kroner for den. Og så ved vi jo, at folk elsker Usager Trolddom, og i tegneserieform kan det altså også godt lade sig gøre. Captive er ganske enkelt helt overskuel med, at der er nogle numre her, og så skal du vælge, hvad du vil gøre, og så spiller du dig bare igennem den her. Jeg vil nok mene, at det er en gyser ud fra forsiden, eller i hvert fald noget lidt uhyggeligt, ikke? Captive, så hvis man går og savner... Ja, vi har faktisk også, vi har nogle fantasy, nogle dårer, ja, som også er ret sjovt, eller andet, som også er den slags, hvor man kæmper sig vej igennem. Ja, ja. Men det, jeg synes, det er sjovt, at, altså, jeg ved godt, det har været lavet før, men jeg kan godt lide, at det også er en tegneserie ting. Jeg synes, det er fint, det stadig findes, så det. Og så en meget lille en, Stranger Things, The Bully, de har haft virkelig god succes med at udvide universet i både tegneserie og bogform og Dungeons and Dragons form og alt det her. Og den her er skrevet af Greg Pak, som også har skrevet blandt andet for Marvel og har skrevet Star Wars og sådan noget. Så hvis man godt kan lide Stranger Things, så igen lidt mere børnevenlig udgave af historierne. 120 kroner for den her. Så er der kommet den lille bog om
de kvindelige kønsorganer. Hvad må man godt sige til? Der er bare et billede. Ja. Men vi tør ikke risikere at blive fanget. Og jeg vil heller ikke åbne den. Eller jo, jeg kan jo godt åbne den, hvor der bare er tekst. Så der er også nogle illustrationer, vi ikke kan vise på YouTube. Men den er faktisk virkelig god. Og den har en virkelig fed, uformel tone. Og er skide god til sådan at lære lidt om de kvindelige kønsorganer. Og den kvindelige krop generelt. 199 koster den, som jeg lægger sådan her. Og udkommer i morgen. Udkommer i morgen, ja. Og det gør den næste også. De er begge fra Kobold. Første bog, som vi har haft fat i forbindelse med, den kom på engelsk, kommer endelig på dansk med forord Peter Madsen. Og det er... Jeg er lidt ked af, at den er mindre end den engelske. Når i format. Ja, men det er virkelig fed tegneserie. Virkelig fed tegneserie. Så hvis man går og savner noget nordisk mytologi, hvor det bliver taget alvorligt, og ikke er bare sjovt at lade, så er det altså den her, man skal have fat i. Jeg kan ikke lige se, hvad den koster, for den har ikke nogen pris på, men den kommer også i morgen. Nå. Det kan man ikke se, det står ikke på de danske. Nej. Så ja, det vil jeg troede, at nogen havde prismærket den. Jamen, jeg vil ikke kaste mig ud i at gætte på en pris, men, den kommer i morgen. Den kommer i morgen, og i morgen er torsdag den 10. september, bare for, hvis nu folk ser den. Nå, her. Nå ja, det er rigtigt. Yes, hvad det er korrekt. Det er en virkelig fed historie. Jeg synes, det er fedt, at de har taget den op på dansk. Jeg mener, det er 2,49, den koster. Okay. Vi har et bud på 2,49. Og så skal vi også lige nævne, at hvis man ikke har opdaget det, så er der jo Free Comic Book Sommer. Hvilket betyder, at hver lørdag, så kommer der nogle nye Free Comic Book til. Og de her kommer altså på lørdag nu. Jeg viser lige bare hurtigt, der kommer jeg nu. Så jeg. Og den her, den har jeg glædet mig meget til, fordi jeg køber af kongen. Og så er der noget Lady Mechanica, og så er der også noget til de lidt yngre, Naruto. Men det er bare, hvad der kommer på lørdag. Vi har faktisk også nogle af de tidligere. Vi har også nogle fra nogle af de tidligere. Der er altså nogle. Kom ned om lørdagen, så ligger der altså gratis tegneserier på disken. Kom ned og tjek, hvad det er. Så skal jeg lige give en service med det. Lad os se her. Denne her. Orksagaen, som jo er wacky, fjollet, tosset orker med hovedpersoner i den her serie. Og som Dennis skrev for den. Ikke så intelligent, så det gør noget. Tredje bind udkommer. Og det gør det lørdag den 19. september. Ja. Med release party hernede. Yeah. Og man kan komme ned på bi og sludre med Peter Snejbjerg og få en lille tegning i sin kopi af ork. Ja. Eller andre spændende ting, Peter har lavet eventuelt. Ja. Og det tænker vi vil være rigtig hyggeligt, hvis der kommer en hel masse folk. Skal så vil jeg straks sige, at der må kun være så mange herinde ad gangen. Så hvis der kommer rigtig mange folk, så bliver de sat til at stå i kølet af gaden med vis mellemrum, ikke også? Men vi synes stadigvæk, det vil være rigtig hyggeligt at se folk til signering. Det er fra kl. 12 til kl. 15, lørdag den 19. september. Det var, hvad vi havde for den her gang. Tak for nu. Tak for nu.